Hej og velkommen tilbage til anmeldelse af YouTuber. I dag har vi en enkelt YouTuber, som vi skal kigge på. Og som sagt, så er det bare min mening. Det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert. Det er bare min mening om denne YouTuber. Og der vil være en link nede i beskrivelsen, hvor I kan finde den her YouTuber, så I selv kan se, hvad han laver. Og så kan I så skrive ned i kommentarfeltet med, hvad personen kan gøre bedre. Eller I synes, det som jeg har sagt er helt forkert. Og så vil der selvfølgelig være en link til, hvordan I selv kan deltage i de her videoer. Så et eller andet sted, så synes jeg bare, at vi skal gå i gang. Og jeg vil blive super, super glad for, hvis I gav videoen en kæmpe, kæmpe like. Og husk at subscribe. Det vil hjælpe mine videoer rigtig, rigtig meget. Eller min YouTube-kanal rigtig, rigtig meget. Så lad os gå i gang. Og YouTuberen, som vi skal snakke om, hedder Emil P16. Og det her, det bliver en af de lidt hårdere YouTuber. Jeg kan godt lide banneren, den er fin. Altså, jeg ved ikke, det er en to politibiler, og så Emil. Jeg ved ikke lige, hvorfor det er en politibanner, som du har, fordi du har laver ikke noget som helst med politi, så det passer ikke sammen. Logoen aner jeg ikke, hvad er. Jeg kan se, den er der, og så er den der. Jeg aner ikke, hvad den skal betyde, eller om det bare er en logo, som du synes, der er cool. Jeg kan desværre ikke sige, at vi skal se nogle videoer, fordi der er kun en enkelt video, vi kan faktisk kan se, så det gør vi så lige, så vi ses lige lidt. Ja, jeg vinker på det. Joiner YouTube, hvis jeg ikke allerede har gjort det. Sådan er jeg lige. Angela Messi, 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 Messi. Så nu. Jeg skulle bare lægge den. Godt. Det var så den ene video, vi skulle se. Det, som jeg ikke forstår på nogen som helst måde, det er GTA RP-klip. Der er ikke nogen lyd på. Og det er der ikke. Der er ikke nogen lyd på den der og den der. Ingen lyd på nogen som helst måde. Jeg var usikker om det, fordi jeg gik ind på mine andre videoer. Og så lyttede jeg, okay, er der noget lyd? Det er der, der er lyd, okay. Det er bare videoen, der er ikke noget lyd på. Hvorfor er der ikke noget lyd? Jeg gætter mig til, at du har hørt musik i radioen, og så har du så sagt, jamen okay, det må jeg ikke have, så må jeg hellere fjerne lyden. Okay, så tjekker man lige op på videoen, fordi en 7-minutters video uden noget lyd på nogen som helst tidspunkt, det kan være, der kommer lyd længere ind, men det er jeg allerede gået. Fordi jeg gider ikke se en video, hvor der ikke er noget lyd i 1-2 minutter, så går jeg bare. Altså, bæh. Og det, altså, en eller anden sted, så skulle du bare slette dem. Okay. Så har vi den video, som vi faktisk kan snakke om, fordi ja, de andre, du er heller ikke aktiv på din YouTube-kanal. Så det er også lidt svært. Du deltog lige der, hvor den her video, den kom ud. GTA RP. Også lidt kedelige titler, må jeg også sige. Chomp, FIFA 2021. Der må gerne være nogle bedre titler, fordi det der, det er bare, det er lidt kedeligt, synes jeg. Jeg ved godt, det er sindssygt svært at finde på en titel, men du skal bare en eller anden sted, så skal du bare se videoen igennem. Okay, hvad sker der i videoen? Sker der noget spændende? Fodbold, min bold, den sprang i luften, eller whatever. Noget lidt mere spændende end bare GTA RP-klip. Chomp, FIFA 2021. Det kan betyde alt muligt. Men din video med FIFA 2021 er også kedelig, fordi det, når den starter op, så er der heller ikke noget lyd. Der er ikke noget lyd i over en minut i videoen. Altså, der er jeg også gået. Det gider jeg ikke se på. Jeg gider ikke se, når der er ikke noget lyd og sådan noget. Så går jeg bare videre hen ved den sidste, næste video eller andet. Og når man så lige pludselig, så snakker du. Det kommer bare. Ingen intro, ingenting på nogen som helst måde.
Igen, det kan være, at det lyden, den er blevet skottet, eller en eller anden, fordi det er rettigheder og whatever, men det er stadigvæk ikke nogen undskyldning. Og så snakker du bare ud af, du er ikke så aktiv i stemmen og sådan lyd, og det hjælper heller ikke noget, fordi mikrofonen der er heller ikke særlig god, man kan ikke rigtig høre, hvad du siger. Og du prøver på at lyde som en YouTuber, du prøver på at sige nogle ting, som en YouTuber skal sige med at være aktiv og sådan noget, men jeg må desværre sige, at jeg falder altså en lille smule i søvn over det. Også fordi den er så lang, og der sker ikke noget rigtig spændende i den video. Og jeg har droppet med at se de andre videoer, fordi jamen, det er de nyeste. Jeg prøver at tage de nyeste videoer, som der er. Men det er altså 3 måneder, 4 måneder siden. Altså, for det første, vær lidt mere aktiv på YouTube. Første. Nummer to, det er tjek op på dine videoer, før du lægger dem ud, eller lige slet dem eller andet, fordi når der ikke er noget lyd, jamen, så gider folk ikke se det. Igen, det her, det er endnu en YouTube-kanal, som der bare virker som om, nå, jeg vil gerne lave noget YouTube, jeg lægger bare en eller anden op, random. Det kan være lige meget, hvad det er, om jeg tør vinduer af, eller nu spiller jeg lige noget FIFA, så optager jeg, så nå, det var det, jeg sætter den ud. Og det er selvfølgelig trist, altså, det her, altså, hvis du gerne vil være på YouTube, så skal du lave noget, som du selv synes, der er godt. Det skal ikke bare være sådan, om den her video, den ligger ud, den video ligger ud, den video ligger ud, osv. osv. Den prøver jeg rigtig, rigtig meget. Jeg havde en 7 timers, jeg havde 7 timer videoer af Roblox, Minecraft, og sådan en tredje en, som jeg kan huske. Det måtte jeg slet alt sammen, fordi der ikke skete noget sjovt i dem. Og det er altså rigtig, rigtig trist. Det er altså næsten en 2 ugers video, som der skal komme op. Og jeg sidder også på rigtig, rigtig meget tid. Hvis jeg har en time video, så prøver jeg på at redigere den ned til 15 minutter. I hvert fald. Minimum 15 minutter. Og helst 10 minutter. Men alt i alt, vær lidt mere aktiv på din YouTube-kanal. Lad være med at sætte video op, hvor der ikke er noget lyd på. Så det var det. Der er ikke så meget at sige til din YouTube-kanal. Der kommer til at være rigtig, rigtig mange anmeldelser af YouTuber her på det sidste, fordi jeg har taget mig en lille pause med livestream. Jeg er desværre blevet en lille smule syg, og er nødt til at lige tage en pause med det. Og nu går min kamera amok. Fedt. Derfor laver jeg lige nogle videoer nu. Det der, hvor når I kommer til at se det, så kan I se, at det er den samme dato, hver gang der kommer en anmeldelse til YouTuber op. Eller at jeg kommer til at lave en Roblox-video også. Eller redigere nogle forskellige ting, hvad jeg nu kommer til at lave. Så ja, i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, det vil hjælpe mig utrolig meget. Så vi snakkes ved til næste gang. Så farvel.